Velkommen til fjerde og sidste del af serien omkring skygger og projektioner. Det er del 4 i dag, og hvis ikke du har set de foregående tre dele, så vil jeg anbefale dig at gøre det, fordi de ligesom hænger sammen og bygger oven på hinanden, de her øvelser. Og de ligger her inde på kanalen også. Så hvis du har set de foregående fire dele, så vil du vide en hel masse omkring de her skygger og projektioner. Og have lært dig selv lidt bedre at kende. Og i dag vil jeg gerne give dig en ganske enkel, simpel lille øvelse, sådan en meditativ øvelse, der handler om, hvordan vi meget enkelt og hurtigt kan trække de her projektioner ind. Det er en øvelse, jeg har brugt til mine studerende igennem tiden, og er et fantastisk redskab, synes jeg, til udvikling og fred, både i os selv og ude i verden. Ikke? Men det man gør, det er, at man forestiller sig simpelthen den person, som det drejer sig om, hvis man er irriteret på en, hvis man er fascineret, forelskelse eller irritation. Når der er stærke følelser på spil, så er der altid projektioner på spil. Så du kan vælge nogle egenskaber, nogle personer, som trigger dig ude i verden på den ene eller den anden måde. Og når du har gjort det, så har du måske en liste med nogle egenskaber. Se om jeg kan finde min... Kan jeg lige arbejde lidt med her. Jeg kan for eksempel have en liste, der hedder... Jeg synes... min nabo er smålig og egoistisk og snæversynet. De her tre egenskaber, det er noget af det, der trigger mig personligt. Det gør det faktisk lige i øjeblikket. Og det jeg så gør, det er, at jeg vælger en af de her egenskaber, jeg har lyst til at arbejde med i dag. Jeg tror, det skal være snæversynet. Så tager jeg den egenskab. Og så gør jeg det, at jeg sætter mig ned på en stol, og så lukker jeg øjnene. Og så forestiller jeg mig, at den person, som jeg har den her projektion ude at hænge på, der hedder snæversynet, at den person sidder over for mig, på en stol over for mig. Og så takker jeg den her person for at have vist mig den her egenskab. Og så prøver jeg at sætte mig selv, skifte den her person ud med mig selv, så jeg sætter mig selv på stolen over for mig i stedet for. Og så synes jeg straks, det bliver sværere at se den her egenskab snæversynet. Jeg synes tværtimod, at jeg har et bredt udsyn, at jeg ser klart og dybt og bredt og alt muligt, så snæversynet er lidt svært for mig at tage hjem. Og det er jo klart, det er jo derfor, jeg bliver irriteret på den her person, som så bærer den for mig. Så der er lidt arbejde med snæversynet heden at få den hjem i mit eget system. Så jeg sætter mig over for mig selv og spørger, okay, den her egenskab, snæversynet, hvad gør den ved mig? Jeg bliver irriteret, tager dig sammen og være lidt mere rummelig og se lidt mere og så videre. Og så jeg bliver faktisk irriteret på den her person. Og det er stadigvæk, og det er meget, meget typisk for projektioner, når vi skal til at trække dem hjem, at der vil være noget modstand. Man kan måske mærke det i kroppen, eller man kan måske ikke have lyst til at lave øvelsen mere, eller man synes, det er noget værre idioti. Men det her det er vigtigt at blive ved, fordi lige her bagved, der ligger guldet faktisk. Så det, jeg skal have fundet frem, det er, at i nogle situationer kan jeg måske godt være lidt snæversynet.
okay, jeg kan stadigvæk mærke modstand, jeg er sørme ikke villig til at indrømme det. Og det er jo derfor, den ligger ude som en projektion ude i min omgivelse, den her person, der bærer den derude, så jeg kan blive taget på den, så kan jeg holde den væk fra mit eget system, min egen bevidsthed. Men sandheden er jo, som vi så i nogle af de tidligere videoer, at vi indeholder alt. Så jeg har lagt snæversynet i skyggen, og når vi lægger den i skyggen, så projicerer den sig ud, så omgivelserne kan vise den for os, fordi sjælen ønsker jo udvikling, som vi også har snakket om. Det modsatte er snæversyn, der for mig er rummelig, og det er noget af det, jeg ved, jeg er, og som jeg faktisk sætter en ære i. Så jeg skal have fundet ud af nogle situationer, hvor jeg faktisk godt kan være lidt snæversynet, og det er stadigvæk ikke særlig nemt. Fordi det er vores blinde vinkler. Det er ikke nemt. Så jeg går lige i meditativt nærvær igen med den her projicerede mig, i stedet for den person, som bare snæversynligheden før. Der har jeg nu sat mig selv over for på stolen, og så lukker jeg øjnene. Forestiller mig selv, der sidder der og ser mig som snæversynet. Og så kommer jeg frem til, måske nogle gange, så kan jeg godt være sådan lidt stedig og synes, at jeg har ret i det, jeg ser. Nogle gange hører jeg min datter kalde mig 5 år, og nogle gange hører jeg faktisk også min datter kalde mig snæversynet. Den er ikke sjov at tage ind, og noget i min del i mig har lyst til at krølle papiret væk og slukke videoen og ikke vise jer det og give mig til noget andet. Men jeg ved også, at det er igennem den her, at jeg ejer min egen snæversynlighed, at jeg kan lade min nabo være og se lige pludselig andre sider af min nabo også. Og på den måde skabe fredelige relationer ude i verden. Så der er lidt arbejde at gøre med de her egenskaber, de her skygger, og få dem trukket hjem. Det er ikke noget, der nødvendigvis sker overnight, så vi skal hele tiden minde os om, okay, jeg kan godt i nogle situationer, kan jeg selv være det. Og så kan man jo gå ind og arbejde med på den samme måde, som vi gjorde i sidste video, med den her skyggeproces, og finde ud af, hvad er gaven i det, hvad har det givet mig, og så videre, og så videre. Eller hvad kan det give mig? Og efterhånden kan man begynde at se sig selv, som også værende denne her egenskab. Og så er der faktisk mere fredelige relationer derude. Nu håber jeg, at du kan se den her tekst her. Men næste skridt i øvelsen er faktisk, at man mærker egenskaben. Man smelter sammen med sig selv, kan man sige, der sidder ude på stolen der. Og mærker egenskaben. Jeg er snæversynet. I nogle situationer kan jeg godt være snæversynet. Og anerkende og acceptere den i dig. Det der at anerkende og acceptere, det er noget, der skal arbejdes lidt på. Det kommer ikke bare sådan automatisk med. Det er noget, der skal gøres en indsats for. Men det, jeg kan gøre lige nu, det er, at jeg kan sende varme og kærlighed. Jeg plejer at sende hvidt lys efter de folk, der har båret min projektion, og ligesom for at sætte dem fri og sige, okay, jeg sætter dig fri nu, nu ejer jeg selv min skygge. Det kan godt være, at den ikke er helt integreret endnu, men jeg arbejder i hvert fald på sagen. Og som nyeste forskning har vist, så integrerer vi bedst, vi arbejder bedst, vi lærer bedst, når vi har kroppen med. Så derfor vil jeg, nu når jeg har slukket videoen, så vil jeg gå rundt og ligesom prøve at agere snæversynet. Så jeg er min skygge, jeg går den, jeg er den, jeg mærker den i min krop. Hvor sidder den henne? Hvad giver den mig af gaver? Hvad gør den for mig? Og så videre, og så videre.
Og det er altså det er måden, du kan, en anden måde, du kan arbejde med at trække de her skygger hjem. Nogle af dem er lidt sejlivet og skal arbejdes med flere gange. Det vil jeg faktisk næsten sige, at de fleste er. Men efterhånden så vil du opleve, at hold da op, det bliver meget, meget mere fredeligt og let at være i verden. Og så kan du egentlig smile lidt af det. Det betyder ikke, at egenskaberne, at du ikke møder projektioner, at du ikke møder de her reaktioner, når du møder andre. Men efterhånden, så bliver det noget, du ikke behøver at handle på, du behøver ikke gøre noget ved det. Du kan tage en dyb indånding og smile lidt af det, fordi du ved, at det er alt, hvad du møder derude i verden. Det er faktisk bare en dybest set en projektion af, hvad der foregår inde i dit eget system. Så med det, der håber jeg, at jeg har bidraget med noget til dig, som du kan bruge på din vej. Og hvis du har nogle spørgsmål eller andet, så er du velkommen til at stille dem her i feltet nedenunder. Det vil jeg se frem til, og ellers vil jeg bare ønske dig en rigtig god fornøjelse.